Hej hej, jeg er Benny One, og velkommen til en ny video. I dag der var der faktisk meningen, at jeg skulle spille et spil, der hed Hole.io. Men når jeg sådan prøvede at trykke på play, så virkede det ikke, og jeg var sådan lidt, what the fuck? Så der kommet nye updates, som der bare fucket op. Så jeg får et nyt spil, der hedder Void.io, som er basically det samme, der bare lidt flere ting. Lad os prøve at komme i gang. Okay. Suger det noget her. Godt nok hurtigt, synes jeg. Så jeg skal bare tage alle de ting ind, okay? Super. Oh, fuck, der var nogen, der holdt fest der, altså. Super, I nu bænke op. Jeg ved ikke, der er bare et eller andet mega tilfredsstillende ved, at man bare suger alting op. Er det bare mig, eller hvad? Kan vi tage bygningen? Nej, det kan vi ikke. Nu tager vi alle bilerne her, man. Yeah! Let me eat that shit, man. Noget lille bus der. Kan jeg få en lille bus? Åh, den er for stor. Åh, den lille bus er for stor. Jeg tror bare, at der bare er noget suge så mange ting, som nu er med, at jeg er mig, der er der på syvendepladsen. Jeg er på syvendepladsen, egentlig bagerst, eller hvad? Det kan ikke passe. Jeg er nødt til at suge noget større noget, altså. Skal der mere suge, ikke mere? Mere sugning. Der er en kirkegård. Jeg går lige ud på kirkegården. Åh, jævlig. Æd det. Spis, min gris. Kom du ned med dig, ikke? Eller hvad? Vi skal ikke have stoppet til nu. Sådan der. Godt. Skide godt. Kan ikke få den der ned? Den kan sgu da godt komme ned, den her. Så tager jeg bygningen der. Ja, hvis han vil ikke behave den, så må jeg bare tage den. Altså sådan er det, ikke? Så tager de dem der. Så tager de ham der. Woop! Ah! Oh! Ah, ja. Ah, det var godt. Det var lækkert. Det er det kog i de bøvser. Jeg kan ikke se noget. Jeg kan ikke se, hvor jeg er. Der er ikke mere at spise. Jeg kan ikke se noget. Jeg er bare i en stor cirkel, altså. Prøv, det er den mest forfærdelige musik. Altså, jeg tror ikke, jeg har hørt noget musik i et spil, der er så lændigt som den her. Det virker bare... Det lyder virkelig som noget, som man lige hurtigt har bækset sammen i et eller andet cheap redigeringsprogram. Jamen, det var med bot, sådan noget hedder Speed Grow. Jeg har ingen idé om, hvad det er, men det prøver vi lige. Jeg ved faktisk ikke, om man kan se på spillet af den der ting, der kommer frem, som jeg kan dreje på, men det er bare... Ikke nemt, altså. Men det er bare, hvor meget score jeg kan få på den tid der, eller hvad? Hvor meget kan jeg suge op på den tid der? Skipper lige trafikken en gang der, ikke? Oh, skal jeg lige være den bygning der med? Ja, det skal vi da. Nu synes jeg bare, det går mega langsomt. Der er en børnehave. Væk med den. Eller var det en park? Det var nok en park. Åh, fuck, det er store, mand. Ja, der er en helt lille neighborhood her, jo. Væk med det, ikke? Væk med det. Holy shit, man. Jeg har stadig 20 sekunder nu, men jeg kan godt blive noget større. Ja, større. Større. Sug mere. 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 Jeg vil have den kran der. Giv mig den kran. Hvorfor kan jeg stadig ikke æde kranen, man? Du giver mig kraftet med den kran der, man. Ej, jeg må bare ikke æde kranen, man. Jo, kom så. Kom nu ned med dig. Ned med mig. Nej, jeg vil give kranen, man. Der er også en, der hedder Time Trial. Den prøver vi også lige at se, hvad fanden det er for noget. Der var Speed Trial, og så var Time Trial, ikke? Se, den går hurtigt. Hvorfor går det så hurtigt? Det er fordi, Speed Trial, så går det bare mega hurtigt. Jeg kan bare slet ikke. Oh, fuck, det går hurtigt. Kom så, ja, okay, ja. Et, tre gange, og ja, sådan der. Så suger det bare det hele. Og så gælder man, når det er så Speed Trial, så skal jeg så æde det hele. Hurtigst muligt. Ja, bare ned med det hele, mand. Ned med børnehaven, ned med alt, du. Klipper og bjerge. Åh, der var jeg. Ja, bare sug det hele ned, du. Ja, ja, ja. Altså, der er bygningerne med også, ja, ja. Bare få det hele med ned, ikke, altså. Væk med den trafikprop der. Børnehave, væk med den. Don't need it anymore. Vi har ikke nogen børn, de bliver suget ned i et hul alle sammen. Har jeg kun suget 28%? Hvad går du? Ja, kom nu, der er plads. Der er plads. Rolig nu. Masser af plads. Kom nu ned med dig. Ja, sådan der. Man skal lige æde så mange gange med dem, altså. Man skal også passe på, at man ikke tager mere med, man kan tygge. Kan jeg lige få den ned, den der? Kom nu ned med dig. Ja, ja. Sådan der. Ja, det er smukt. Så tager vi kirkegården. And let's go. Okay, der er noget mega tilfreds. Det er bare så alt bare beslugt væk.
Yes, væk med det. Don't need it anymore. Og det er kun halvdelen, jeg har fjernet nu, mand. Hvor meget er der lige? Okay, der er ret meget. Jeg ved ikke, nu er det bare som om, det er bare alt for stort nu. Nu er det, bare, nu er det ikke engang sjovt, fordi det er bare så voldsomt, altså. Jeg kan ikke engang nå at appreciate alle de flotte ting, der bare bliver suget i hullet. Ej, så sådan noget, jeg har glemt en ene eller anden battle, så skal jeg sådan snige mig hele vejen derhen, mand. Jeg går mega langsomt, kom nu. Så er det sygeligt, vi så yderligere. Må jeg æde den kran der, eller hvad? Kom så. Kom så, baby. Jeg know you can do it. Kom så. Nu er der. Hvad? Hvorfor gider du ikke den? Var det det sidste? Det var fandme mærkeligt. Prøv lige en gang til med bots. Nu har jeg sådan, nu har jeg godt styr på det. Jeg bare ting, der er nemme at spise. Jeg bare så ved æder hele tiden. Kom så, nu tager vi bilerne. Hvor kan du tage bilerne nu, mand? Kom ned med jer, ikke? Der er stadig nogen, der er meget større end mig, altså. Det går, ikke? Jeg er kun på 5. pladsen. Men det skal nok nu ændre sig, nu tager vi bygningerne. Ja, det gør vi. Det er super, det ned. Jeg er på en anden plads. Jeg er på 1. pladsen. Jeg er... det største hul. Det største rørhul. På det her kort her. Kom nu ud af der. Kom nu ud af der. Ja... lad nu være sidde fast! Jeg kan ikke se noget, mand. Der er så mange huller oppe i hovedet på mig, skulle jeg til at sige. Der er en lille fyrtårn. Det kan godt, at vi kan ikke spise det der. Kom nu ned med dig. Sådan der. Førstepladsen. Næsten 100.000 point. Nå, men det var faktisk, jeg synes først, det er et okay spil. Det er bare sådan et .io-spil der. Men jeg ved ikke, der er bare noget mega tilfredsstillende ved bare at sætte tingene suget ned af det der sort hul der, ikke? Fordi det var originalt Hole of the Year-spil, og ikke det her. Så det er lidt mere ikke så fedt. Jeg vil give den 3 ud af 5 huller. 3 ud af 5 huller vil jeg give den. Holder det jo, hvis jeg, det kommer til videre igen, så kan det være at spille det på et andet tidspunkt. Jeg håber i hvert fald noget af den video, hvis I gjorde, så måske like, hvis I godt kunne tænke os at spille flere mobilspil, og så skal like. Vi ses meget snart. Hej hej.